Mikkel Sandin. Og så spiller man med Marcus Sandin, Mikkel Hansen, Rasmus Lauge, Mathias Gissel, Johan Hansen og Marcus Saarstrup fra start. Så er det så meningen, at Henrik Mølgaard, der sad over for to dage siden, kommer ind og deltager i det danske forsvarsspil fra begyndelsen i dag. Mølgaard aflyser dermed Simon Hall, der var en del af det danske forsvar fra begyndelsen. Den sidste testkamp i VM begynder på Danmarks vedkommende fredag aften i Malmø er sat i gang. Og vi kan vel godt sige, at måske lige bortset fra vores målmandsposition, hvor der spiller Nikolaj Jakobsen ud med A-versionen fra starten her. Ja, det skal jeg love for. Tæt på en teknisk fejl. Angrebsfejl fra Mathias Gissel. Marcus Nadine brænder den første danske afslutning. Og det gjorde Marcus Nadine i øvrigt på Mohamed Al-Salem. Der er, skal vi kalde det disciplinære årsager, ikke og er med i den første kamp mod Danmark forleden. Han er på kamperbunden til opgøret i dag. Det mest rutinerede mand, man har med på det saudiske landshold. Han er forbi for længst i øvrigt 200 landskampe. Og nu fik han en god begyndelse. Allerede på de første to minutter, Bent. Der kommer lidt mere fra Saudi-Arabien fra begyndelsen af den her kamp. Det ser i hvert fald sådan ud, og så bare angrebsspillet her i en længere angrebsformation. Ikke med bare at gå ind og skyde med det samme. Et forsvar, som mere bevægeligt, mere aggressivt. Og spiller sig til en god chance. Der så det ud som om respekten for Kevin Møller blev lidt stor. Marcus Saarstrup, det er også mand, der skal have respekt for. Nu kort til Bundesligaens bedste spiller. 2 måneder i træk åbner målkontoen for Danmark. Passivt spil. Al-Abbas. Al-Mumalat. Og ingenting. Dansk kontramulighed. Mikkel Hansen fordeler. Lauge. Og Mads Rappelas. Til Marcus Landin. Ja. En af de mere simple assist. Det er meget sjældent, man ser en afhøj. Ja. Der kommer lidt fra os. Værsgo. Den var til dig. Yusuf Al-Tawil, startspiller fra begyndelsen af Saudi-Arabien. Dejlig detalje. Ja, det var faktisk rigtig, rigtig flot spil. Al-Abbas, der også løber lavet et par lækkerier i anden halvleg i Odense forleden.
det, som om han lige skulle spille mod Tisser. Kom i anden halvleg. Nu begynder han godt. Ja, nu var jeg skænder ud på Johan Hansen i sløsets afslutning. Synes den tidligere fløjspiller, nu var han en landstræner. Ja, og det dur bare ikke med de sløse afslutninger. Jeg vælger at samle bolden op. Her er der fuldstændig ret i. Det så dommerne ikke. Den tager de med. Dansk kontra og scorer en fra Magnus Arnstrup. Og for Kevin Møller. Og flere på billedet en afslut. Det er voldsomt, at dommerne ikke ser den fod i feltet fra Mikkel Hansen. Det samme dommerpar, som dømte det første opgør mellem Danmark og Saudi-Arabien. Kis og Biro fra Ungarn. Der her uddeler advarsel til Magnus Arnstrup. Man skal have en til tørsten. Du bemærkede jo, Bent, da vi lige stod og snakkede sammen i den, vi gik på her. Det er jo et rød-hvidt hav, der sidder på tilskuerpladserne i dag. Der er rigtig mange, der er mødt op i noget, der i hvert fald minder om en spiller fra en fantastisk kulisse. Igen, Royal Arena kan præsentere. Og den der standardfrase, altså man nogle gange bruger, at alt er klædt i rødt og hvidt, det passer ikke faktisk her. Fuldstændig. Så noterer jeg mig knap 200 spilter, tre store redninger fra Al-Salam. To flyafslutninger og Magnus Arnstrup fra en lidt bedre vinkel. Og ikke på måde at passere den saudiske målmand. Vi skal til sin fjerde VM-slutrunde. Han har også været med ved de fineste tre. Og sauderne altså har kvalificeret sig i 15, 17 og 19. Den er han også fat i. Hun er på 36 år. Og når jeg ikke tør komme med et præcis antal landskampe, er det en lille smule svært at tælle omkring det saudiske landshold. Tager man hans statistik, da de var til VM i boksen i Herning i 2019, der stod han noteret for 217 landskampe. Og på de papirer, der er sendt ind til IHF i den her slutrunde, der er han noteret for 89. Så det bliver noget gætværk. Ja. Rasmus Flauke skal lige vende sig til løbet op ad banen og have den der styrings... For han har virket sådan lidt ubeslutsom. Hvad gør jeg? Går jeg bare ned og banker mod mål, eller skal jeg på bilen? Eller... Det er meget tydeligt de første par gange her. Spille, der er så lige mangler en sidste accent til at være præcis nok. Ja, den her mangler der bare lidt opmærksomhed omkring Johan Hansen, der løber så meget fri indpakket saudiske forsvar. Men angrebsmæssigt har de jo brugt for lidt mere af det, jeg ville tale om. De havde forberedt, men aldrig fik vist i den første kamp. Og så pluskombinationerne kan se jo meget bedre ud. Meget bedre. Den sidste finesse. Og holder det danske forsvar. Ikke store problemer, men problemer. Der har i hvert fald været et par uheldige, hvor det lige manglede den sidste timing for, at en stregspiller havde været fri.
Og så er der ingen tvivl om, at Jan Pytlik, Morten Saubach selvfølgelig på taktikken med video med, hvad de nu har haft, har sagt, at så går det selvfølgelig ikke mod dansk landshold, at angrebslængden den er lige omkring en 7-10 sekunder, inden der bliver afsluttet. Det går simpelthen ikke. Det gør det her heller ikke, så han spiller meget lidt bolden. Og bringer Danmark foran på 6-1 efter nøjagtigt 10 minutter håndbold. Den fælde sauderne også fra lige forleden, der kom alt for mange afslutninger. Forsøg på afslutninger hen over den danske midterblok. Og så sker det her hver eneste gang. Kontra og scoring i dette tilfælde fra Johan Hansen. Og nærmest 7 punkt med oplevelsen i forgårs tidlig timeout fra Morten Saubach. Lidt små taktiske justeringer her fra Nikolaj Jakobsen. Blandt andet omkring tempo og boldtempo. Der har han vel i virkeligheden det luksusproblem, at han også med forskellige kæder, han kan sætte i spil, Nikolaj Jakobsen, kan være med til at styre tempoet i den her håndboldkamp. Ja, fuldstændig. Og fordi selvom de alle sammen er dygtige, så er de også forskellige, men det har været tydeligt, at Rasmus Lauge skal lige ind i rytmen her. Altså, det er lidt ham, der sådan har startet, og det er det, han var inde på i time-outen, at så før kombinationerne går i gang, skal der være et hurtigere boldtempo. Og det er altså, en anden optaget af Rasmus Lauge i sådan en playmaker-position og få sat tempo på det. Og der er selvfølgelig forskel på tempo og boldtempo. Men hvis Danmark skal spille i den absolut hurtigste udgave, skal Simon Pytlik så være del af det? Det er han. Altså, det er ikke det samme som at sige, det er ikke rigtigt, men det skal han. Så er du nu overspillet 7-6 efter timeout her. Sådan er sådan praktiserer. En del minutter i det første opgør. Med den anden succes, men da det gik bedst, så løste de 7-6 på en fornuftig måde. Ja. Så spiller med nummer 57 der. Mustafa Al-Salem. Han satte ind i 7-6 spillet, han er jo bror til målmand. Og så er der en tredjedel af brødreparrene også. Og Mari Al-Salem. Åh, det må ikke smutte ind på Kevin Møller. Altså ikke den her, men det var lidt også Kevin Møllers problem torsdag aften i Odense. Sådan 3-4 folk, som han normalt tager det langskud her, som altså, jeg snakker også det her langskud lige før. Altså, det skal han bare være definition. Ja, og så det er at få sat en kontrapas i gang. På en position, hvor der er meget, meget stor konkurrence om plads nummer 2 efter Niklas Landin i Nielsen sidder hjemme i Barcelona. Janne Gren fra Paris har fravalgt
Og det betyder jo også, at hvis Kevin Møller ikke leverer, så vil det jo blive diskuteret. Det var rigtigt at tage ham med. Det er nok ikke tilfældet omkring Mathias Bisse. Han er selvskrevet. Ja. Og med nu lidt, mine damer og herrer, Mathias! Det var sådan en skruebold af den gamle slags. Det er glimrende spil. Det står de ikke i vejen for, at de fire Danmark spillede lille kvarter. Sad ude fra landskampen i oktober frem til igen. 11. december, da Gisle gjorde comeback i en Bundesliga-kamp mod Magdeburg. Spillede måske, ja, det gjorde han sit bedste håndbold overhovedet. Og nu bare inden han måtte udgå med skade. Men vi behøver vel ikke længere være i tvivl, Nivar, om Gisle kommer til VM i en god udgå. Nej, det er bare at se hans bevægelser her, og de første 20 minutter i torsdags, bare en fornøjelse. Og Saustrup, der lige kommer tilbage her, har forventet at få et straffekast her. Ja, det var vel egentlig okay. Ja, han fik afslutningen og så færdig. Ja, jeg synes heller ikke, det var dårligt. Nej. Danmark med Magnus Landin liggende fra anden. Vi sejler op ens 7-6. Det er et par gode fødder. Vi sidder på egen morse. Den her gang er der så stamgast og udvisning. Det er Anmo Valat for takling mod Mathias Gisle. Scoret tre gange i første kamp, Mikkel Hansen. Det var i alle tre tilfælde efter straffekast. Og her var altså Lem heller ikke rigtig i nærheden. Og det er 10-5. Tryk til at spille. Og i torsdag, så stod der 12-1 efter et kvarter. Men det er også ud fra devisen. Meget tydeligt fra Saudi-Arabien. Regel nummer 1. Pas på bolden. Lad nu være med at spille for mange satsede bolde. Tag tempoet ud af kampen. Det er, godt sagt, den eneste chance mod det landshold, der sammen med Sverige nok netop nu løber allerbedst på kontraspillet. Så det er Saudi-Arabien, der er blevet bedre. Det er ikke Danmark, der spiller under niveau i forhold til torsdag. Ah, der har ikke været det samme svung i angrebsspillet. Den samme fart, som de startede med Pytlik og Gisle, som de tog sammen med Mikkel Hansen. Så det var der virkelig fuld fart, men der fik de også noget for jer, for de fik en masse kontraløb at komme i gang på. Og dansk overtal, det så vi også for et par dage siden. Det hedder 7-5. Du kan sjøre sådan en som ekstra stregspiller. Og Johan Hansen på det hurtige aftræk. Ja, det var pointet ikke. Altså, det var den hurtige afvikling, der overraskede målmanden. Men Danmark, i 7-5 i overtal, kan du lide det? Ja, det kan jeg. Jeg kan lide forandringer, og det er ikke det samme som, at Danmark ikke kan spille
i almindelig opstilling 6-5, men det er jo nøglen omkring Nikolaj Jacobsen, Henrik Kronborg, altså. De vil gerne udvikle hele tiden. Ja, men det er jo forbundet med en vis portion risiko at spille 7-5. Ja. Så hvorfor løb den risiko? Er Danmark ikke dygtig nok til at spille 6-5? Jo, men ja, på den anden side, så altså, hvis de føler, hvad her det er, at effektiviteten, selvom den har været høj, den måske lige kan få et par procent, så er det værd at kigge med og tage med. Altså, det overrasker mig lidt, altså Rasmus Laug. Er han usikker? Ja, men hvad skal man sige? Altså, normalt vil han jo gå fuldt på, ikke? Altså, en af verdens bedste duelspillere, og bare give den gas. Men tøver i den fase der. Det er rigtig mange gange nu efterhånden. Står Simon Pytlik. Nå. Jeg gør så klar bag den danske bænk. Laug har jo haft lidt en lille skadesproblematik omkring med mave, hofteregionen. Der var skrevet, at han ikke spillede torsdag aften. Ja, og det kan selvfølgelig være sådan noget, altså rent mentalt, men det ved vi ikke. Han ser i hvert fald en lille smule usikker ud. Det er ikke første gang, han går ind til en slutrunde med lidt spørgsmålstegn omkring sig. Sidste år kom han på bagkant af en lang skadesperiode, og først landsholdskomback. Nærmest i dagene var det vel op til EM-slutrunden. Og var det... Det var det vel senest? Der var lidt rundt i Malmø i 2020. Laug også kom med noget, der ikke var helt, som det skulle være. Ja. Jeg synes, det er en rigtig, rigtig flot redning, Kevin Møller. Så var det Nikolaj Jacobsens tur til at trykke på timeout knap 11-6 før Danmark efter 20 minutter. Vi skifter. Mads kommer ind i stedet for Lauge. Simon kommer ind i stedet for Mikkel. Lægger fløjen derovre. Lægger fløjen. Lydgræsmæssigt nu er vi starter vi lige med at spille fransk. Simon, du går til den side der. Kommer dobbelt krydset herovre. Mathias først, og Simon runde på krydset herovre, okay? Og du skifter med Simon også, ikke? Ja. Kryds på fire dobbelt. Jeg kæmper for. Ja, ændrer lidt på personalet i timeouten her. Nikolaj Jacobsen sender Mads Mensa i aktion sammen med Simon Pytlik. Så vidt jeg forstår, så bliver Simon Pytlik aktiveret med det samme. Ja. Og Simon Hall selvfølgelig også ind og være en del af det danske angrebsspil med det samme. For hvis det lykkes, går der ikke lang tid før Simon Pytlik er i en position, hvor han skal overveje, om han skal banke bolden i mål, eller han skal tage en fløj eller en streg med, eller hvad han vil. Det bliver et tæt samarbejde med Mathias Giffen. Kommer dobbeltkrydset. Lyser de sådan set meget godt i det saudiarabiske forsvar. Første scoring med det samme fra Simon Pytlik. Og så bliver der altså også scoret på tempoet for Saudi-Arabien. Det har virkelig været opløftende at se dem på en anden hylde i den her første halvleg. Ja, meget, og det giver altså alt andet lige en meget bedre håndboldkamp. Og nu er det egentlig Danmark, der skal finde tempo og formation og sikkerhed. Og Saudi-Arabien har brug for en god oplevelse fra ind til slutrunden på. De begynder deres turnering en dag tidligere end Danmark. Det er på torsdag, at de skal i aktion første gang. De har fået en fuldstændig mulig lodtrækning. Med Slovenien i den første kamp, Frankrig i kamp 2.
Og så er det værterne fra Polen i den sidste spillerunde. De ligner på forhånd en tur i Presidents Cup igen. Ja. Ej, det er i hvert fald en helt, helt, helt uløselig opgave. Også kunne vi se på basis af, hvad niveau Jan Pytlings mandskab har. Men så sandelig også udefra, at det er jo tre, om ikke top, så tre stærke europæiske versioner. Dejlig afslutning fra Mikkel Hansen, selvom Al-Saleh maver sig ind i målet. Og det kan godt være, at han havde læst. Men der skal lige lidt mere til. Det håndled, det har skabt genvordigheder for mange af målmænd. Jamen, det findes ikke med i hele håndboldverden. Og så har han skruet ind til Danmark, så er det nummer 24, han hedder Mikkel! Altså, det var Mikkel! Og det, som vi også talte om, at det ville blive 7-6-spil, der skulle bringe sikkerhed, længere angreb og selvfølgelig også scoringsmuligheder ind hos Jan Pytlings mandskab. Og det lykkedes altså også i rigt mål via stregafslutninger. Altså allerede da han lægger an til, fordi vi ved alle sammen, der kommer en pirouette nu. Problemet for Saudi, det er, at forsvarsspilleren vidste det ikke. Men allerede der begynder jeg at smile. Og Al-Saleh her med 22 her, der skulle have dækket Mathias Gisler op. Han behøver ikke være så ked af det. Der har stået mange, meget større navne i samme situation som ham. Kan du huske Canellas? Herinde, ja. Samme arena, samme position. Ja. Han så lige sådan ud. Og så bliver der lavet fejl, ikke? Altså koncentrationen er ikke fuldstændig, hvor den skal være. Ja, den heroppe, han er hurtigt fremme, men det var Mathias Gisler, der gik fejl forsvarsmæssigt her. Ja, Salem slår lidt ud med armene. Jeg ved ikke helt, hvad han gør, men han var ramt. Gisler i... ja, var ramt. Gisler skudder ham. Ja. Stamkast går i tight. Den her landsholdsperiode for Mikkel Hansen. For tredje gang er det nummer 24, Mikkel! Hey. 30 seconds to go up with the ball. It's too much. I know it's more difficult, but that... Så et forsøg mere. 5-1. Det er fremragende løst. Det er virkelig, virkelig god håndbold, og dansk forsvar, der er på hælene. Man tænker på den første halvleg, som Saudi Arabien leverede i torsdags. Og det er det jo stort set til at genkende dem. Nej. Står han der igen, Mr. Mikkel Hansen. Den her gang bliver det over for Mohamed Amdo. Så var det så chancen ud. Og på forhånden. Og for fjerde gang er det nummer 24, Mikkel! Og så var der en, der lige før sagde to gange, han hedder Mikkel! Tre spillere, der kommer i aktion i anden halvleg. Ja, ved siden af sidder Hans Lindberg, så kan vi gøre det til fire. Og der bliver spilletid til Hans Hoxha undervejs. Det er jo en del
er planen for det danske landstrænerteam, at alle skal i aktion og have minutter i den her kamp, hvor man har taget 18 samtlige spillere i VM-truppen med. Det kan ikke lade sig gøre, når man kommer til VM, der skal fra kamp til kamp vælges to spillere fra. Det bliver i sig selv vanskeligt at spille. Ja, det er færdigt. Så kan man have en fin tanke til alle de potentielle landsholdsspillere, der sidder derhjemme, som allerede er blevet fravalgt. Der er så meget kvalitet omkring det her danske landshold. Men du kan også se en helt anderledes aggressiv forsvar, der byder det danske angrebsspil trods. Og det er betydeligt, altså det skal landsholdet vende sig til, ikke mindst mentalt. Og det er selvfølgelig også en proces, efter at have haft så lidt betydelse at holde dig op. Den eneste, der ikke scorede i første kamp mod Saudi-Arabien, det lavede han da om på her. Skyder han over. Ej, det hører også med. Altså, et par gange synes jeg også, det har været for lidt at knække det danske forsvarsskole for sauderne. Har simpelthen ikke været energi nok. Kommer altså lejende lidt forbi Henrik Mølgaard her. Al-Mushin, den ligger og spiller højre hånd og højre mark hos Saudi-Arabien, har præsteret godt i første halvleg. Ja, så er Saudi-Arabien jo sådan rundt regnet 20 mål bedre, end de var i første halvleg forleden. Og hver gang er Edwin Mathias. Han hedder Mathias. Det er et voldsomt område omkring Henrik Mølgaard, der bliver tabt igen. Og så må vi have respekt for det, Saudi-Arabien er kommet med i den her første halvleg. Ja, det er, om vi kan vende tilbage til, når vi ser forsvaret igen, men altså, der er flere ting, der ikke fungerer. Sidste minut i første halvleg, Gissel. Og Simon Bytli. Nej, hvor er det lækkert lavet. Ja, det er sjældent modstanderens træner er glad, når man scorer. Men jeg tror faktisk, at Saudi-Arabiens landstræner, han sidder på hotelværelse i Malmø og smiler over den scoring. Du tænker, han kan godt nyde den der. Og det er faktisk bedre nok. Det var teknisk så veludført. Kunne godt have undet både Simon og Jan Pyblik og få den oplevelse at møde hinanden i en landskamp. Skattereglerne stod i vejen for, at Jan Pyblik kunne være til stede i Royal Arena denne lørdag, hvor der nu er 10 sekunder tilbage i første halvleg, at Danmark kan bringe sig på 20 scoringer. Og Mensa. Gissel. Ups, Mathias Gissel. Samtidig med, at han bliver flået i jorden, sender han Danmark til pause foran med 20-13, men det har ikke været. Det har langt fra været så overlegnet, som det var i torsdags. Nej, slet ikke med den samme parat i et forsvarsspil. Kevin Møller startede svagt. Det har ikke været hans skyld de seneste minutter, men altså forsvaret 5-1 her. Simon Hall har ikke fungeret godt nok sammen med Magnus Radin og Henrik Mølgaard. Og i starten med altså, forholdsvis meget usikkerhed på kontraspil omkring Rasmus Lauge.
håndbold blev præsenteret sammen med arbejdstøj fra Blokleder. Nu kan du nyde den livgivende schweiziske alpenatur, leveret direkte til din dør. Mini Meadow. Et ægte stykke urteeng, som stimulerer dine sanser. Eller snup en Ricola med livgivende styrke fra 13 schweiziske alpeurter. For tredje år i træk er Hyper kåret som det internet, der giver dig mest værdi for pengene. Vi er nemlig rigtig gode til internet. Og kun internet. Få en lynhurtig forbindelse til en knivskarp pris. Bestil en router på hyper.dk. Superbrugsen og Kvickly er lige til at spise. For hos os finder du altid et bredt kvalitetsudvalg. I denne uge får du en pålægssalat fra Gråsten Sønderjyske Fristelser til 10 kroner. En pakke cirkelkaffe til 40 kroner. Eller et stykke økologisk broccoli fra Englemark til 10 kroner. Superbrugsen og Kvickly. Lige til at spise. Elgigantens store udsalg med masser af skarpe priser er i fuld gang. Få for eksempel en Lenovo bærbar med Ryzen 3 processor og 8 GB RAM til kun 2699, spar 2300. Eller hvad med et Garmin Fenix 6 Pro til 2599? Elgiganten, vi finder en løsning. Er du også lidt løsninger? Så easy dit nye mobilselskab. Lige nu får du de første 3 måneder til halv pris. Velkommen til Easy. Bare mobil. Wake up Copenhagen. Smarte lavprishoteller centralt i København og Aarhus. Book på wakeupcopenhagen.dk. Enkeltværelse fra kun 400 kroner. Lidl, køb stort med XXL. Fra søndag får du for eksempel 948 ml drikkeyoghurt 15 kroner, 1,25 liter appelsinjuice 15 kroner, 380 ml kaffedrik en tier, 1,2 kilo hele bønner 99 kroner, eller 300 gram pistagenødder 29 kroner. XXL finder du i din Lidl. Ja, det er trist. At betale for en tv-pakke, der ikke viser kampen. Derfor har vi samlet alle de største sportsoplevelser. Med Wow Stor TV-pakke får du 64 kanaler, inklusiv Viaplay Total og TV2 Play. Wow. TV, som det burde være. Kom til Købers Marked hos Volkswagen. Her kan du opleve de kompakte crossovers, Taygo, T-Cross og T-Roc, som fås som plusmodel med mere udstyr. Uden mere pris. Prøv Taygo, T-Cross og T-Roc til Købers Marked hos din lokale Volkswagen-forhandler 7. og 8. januar kl. 11-16. Se mere på Volkswagen.dk. Volkswagen. Hvis du har slået hul på sparegrisen, og der måske var lidt færre mønter, end du havde regnet med, så har du brug for priser, der kan klares med en enkelt mønt eller to. For eksempel 2 kilo gluten hvedemel til 10 kroner, sammen med velsmagede danske karbonader eller hakket grisekød til 10 kroner, og den grønne slagter pålæg også kun til 10 kroner. Gå i Netto. Det er Telmo, hvad kan jeg hjælpe med? Ej, ringer jeg på et dårligt tidspunkt? Nej, jeg går bare og samler et godt tilbud på Telmo Play. Samler? Ja, hvis du samler alt din streaming i vores Play-abonnement, så er der gode penge at spare. Hør selv. Ja, for kun 99 kroner kan du komme i gang med et Telmo Play-abonnement, hvor vi har samlet alt den bedste streaming et sted. Lad os kigge nærmere på en nyopdaget art. De er mestre i at klargøre deres habitat. Med dæmpet lys og isolerende materialer tilpasser de sig køligere omgivelser. De er vatjægerne. Konstant på jagt efter nye måder at spare på energien, uden at forringe bekvemmeligheden. Hyggeligt. Håndbold præsenterer sammen med arbejdstøj fra Blokleder. Så skal vi forsøge at finde lidt tillægsord til de sidste 30 minutter. Og dertil kommer jo, udover spilminutterne her, 4 reelle træninger. Det er det, Nicolaj Jacobsen, Henrik Kronborg og det danske landshold har til rådighed inden. Det hedder Belgien. Fredag aften i Malmø, og den træning, der ligger torsdag umiddelbart inden, det bliver nok ikke
sådan en, hvor man spiller helt igennem, det vil sige, der er stor værdi i de sidste 30, specielt fordi vi har siddet og været imponeret af Saudi-Arabien i første halvleg. Og mentalt er noget af det arbejde, de har gjort for at rejse sig på, ja, det bliver vel knap 40 timer. Ja, så lige over kan jeg sige, at jeg er imponeret, men hold op, hvor har de på styr på mange taktiske elementer, og som Magnus Saustrup også siger på vej ud, vi talte også om det, trækker tempoet fuldstændig ud, og det har generet det danske hold, som derved selv har mistet tempo. Men jeg går ud fra, at Nikolaj Jakobsen, han har virkelig, virkelig forklaret folk, at han vil se noget mere energi og noget mere kvalitet. Selvom jeg ved godt, at Danmark har scoret 20 mål i første halvleg. Et par nye ansigter er der også fra begyndelsen af en halvleg. Niklas Landin, han kravlede ind i det danske mål. Begge fløje skiftede, det Hans Lindberg. Emil Jakobsen, der spiller nu, og så Lukas Jørgensen altså fra begyndelsen af den her halvleg. En del af det danske midterforsvar, står og dækker sammen med Magnus Saustrup. Det er godt fordelt. Play nummer 23 from Saudi Arabia, Abdullah Al-Hulaili. Der er ingen tvivl om, at Jan Pytnik sidder på sit hotelværelse i Sverige og er meget, meget, meget mere tilfreds med, hvad det han ser her. Lavet sådan en publik, der skaber pladsen. Og så ender bolden ude hos Torstens topscorer, Emil Jakobsen. Så er det skoværs nummer 7, Emil. Og Mads Mensa tager det i, fortsætter altså, fik de sidste 12 minutter i første halvleg over på den venstre bakposition, hvor der var lidt problemer. Det var så, da Danmark spillede 5-1-forsvar, og der var et stort område for Henrik Mølgaard, hvor man også sige, Simon Hall ikke kom med alt for meget fart og bandt det sammen. Virkelig aggressivt. Og det hører vi jo, at Henrik Krohmer er svært tilfreds med i pauseinterviewet her. Danmark bliver udfordret, når Saudi går højt. Og det er jo sådan en direkte forberedelse til det, der formentlig venter til VM. Så på den anden side af Belgien i den første kamp, hvor Bahrain og Tunesien kommer. Og hvor man i en mellemrunde løber ind i Egypten. Det bliver nok ikke helt samme forsvarsformation. Og så sandsynligvis også Marokko. Og det skal han ikke skyde for, mine damer og herrer. Nummer 1, Hans! De slog hornene sammen. Det gik ud over Mads Mensa. Vi går sønder sig et øjeblik. Nu var det kun Mads Mensa, der... Han fik en albu. Ja, ja. Almar. Det, der lige kommer i vejen for Mensas forsvarsarbejde. Henlig uheld. Og så kom boldtempoet. Ja. Altså, det er forandring nu. Det er Mads Mensa som styrmand. Men de løser det rigtig, rigtig fint, der er 7-6 spil Saudi-Arabien i også de første minutter.
af anden halvleg. Og så forbier fra Mathias Gissel. Det er sjældent. En i tom mål, Niklas Landin hurtigt til midten. Der stod Lukas Jørgensen og ventede på aflevering. Er det dansk forsvar, der er udfordret? Ja. Jeg synes lige den her med Lukas Jørgensen hurtigt på midten, den så vi også i torsdags. Stor kvalitet. God speed på en central forsvarsspiller. Men der sidder vel trænere fra større håndboldnationer derhjemme vendt og kigger på det her. Og vi bliver inspireret af at se dansk forsvar være udfordret, når Saudi-Arabien spiller 7-6. Ja, det er helt sikkert. Også fordi det er jo det, der har været med til at i hvert fald rigtig mange gange forandre kampe. Fordi 7-6-spil, som havde det til fleste, men respekterer det alligevel, fordi det har nogle rigtig, rigtig store taktiske elementer. Og hvor eksempelvis små nationer kan komme henskilt igennem en kamp mod en større nation, som det ud til at lykkes i dag for Saudi-Arabien. Niklas Landin er ikke rigtig kommet i gang efter sin indskiftning i målet, men i forhold til 7-6, der sender jeg da også en tanke i retning af Kroatien, der tidligere har praktiseret det, er voldsomt ramt af skader, men de har stadigvæk Klumjak, de har Sindrić, Kardasic, dygtige, kloge håndboldspillere, de har dygtige stregspillere. Jamen, bestemt. Det kunne være deres chance i en mellemrunde mod Danmark, hvor vi kan stå i en situation, hvor Kroatien er tvunget til at vinde over Danmark for at komme videre. Ja. Og hvor det giver mening, det er det, fordi du siger Kroatien med seks markante spillere udenfor. Og som jo helt sikkert vil gøre ondt på deres bredde, og dermed med tempoet i kampen. Der er jo ingen tvivl om, at Danmark kommer til at gå ind til den her VM-slutrunde som den vel nok allerstørste favorit, Nikolaj Jakobsen, når hans landshold dobbeltforsvarende verdensmester. I en pulje af favoritter sammen med europamesterne fra Sverige, sammen med Frankrig og Spanien. De fire nationer, der har været i semifinalen ved de seneste store mesterskaber. Så kommer der et felt lige efter at joker. Det kunne være Island, det kunne være Norge. Vi må se, hvad Tyskland kan. Forholdsvis uprøvet ungt mandskab. For en lille fingerpeger om eksempelvis, når du nævner Tyskland og Island. Den er jo mødes i dag i en forberedelseskamp. Der er jo store forskelle på de indledende puljer ved det verdensmesterskab, der venter lige om hjørnet. Danmark er i en meget, meget blød pulje med, det har vi været inde på et par gange, Belgien, Bahrain og Tunesien. Så er man Islands pulje. Til sammenligning så er Korea det svage led der. De møder altså også lige Portugal og Ungarn i deres indledende gruppe. Kunne meget vel gå hen og være en dansk kvartfinale modstander, hvis Island klarer sig igennem. Så blev der noteret medling for Niklas Landin. Det lykkedes ikke, at gæsterne har fået skiftet helt korrekt ud. Efter 7-6-sekvensen her, så må der være spiller for meget på banen. Opdaget af kampens observatør. Nederst til billedet her, danske Martin Geding. Og det koster udvisning til Al-Mubalat. Tæller vi efter på bagkant af Niklas Landins redning. Hvis vi kan få trykket play. Ja. Der er i hvert fald 7 spillere det her, men det begynder at tage form nu.
den løber der den ekstra spiller ind. Men var der ikke kun fem ind i forsvaret på det tidspunkt? Så står det ud for mig. Men så var der en fløjspiller, der gemte sig rigtig, rigtig godt. Og han er 7 mod 5. Ja. Så har han i gang igen her. Sindberg. To muligheder. To scoringer. En bold i overbring. Så er Bukner frem op og tage imod Mostabal Salem. Den går altså ikke. Den havde jeg ikke våget. Der kan man altså tale om at blive snydt. En finte med konsekvens. Hvor var han sat af, Marial Salon. Men det er også det, altså det smukke ved det her, det er jo, at Mathias Gilden får det til at se så uendelig let ud. Og forsvarsspilleren lige det modsatte, ikke kommer til at se så elendig ud, som man næsten ikke kan. Kommer der en ny markering for passivt spil. Danmark er altså udfordret på... Det er stadig igen altså et meget, meget bredt punkt at komme ind på. Danske målmænd i dag... ja, Landin stod fantastisk. Der fik de så lige et trylleri fra Emil Jarken. Men lige tilbage til Landin er slet ikke kommet ind i det på samme niveau som i torsdags. Hvor Niklas Landin stod med 69% i første halvleg. Det er lidt anderledes nu i dag. Ja, den har forløbet 29. Der er godt og vel 18 minutter endnu til at lave om på det for den danske etter. Saubak fik karrieren i cheftræner hos Saudi-Arabien og bedt om time-out. Mathias skifter med Hoxer. Defensivt. Pas på, at du ikke bliver ramt af screening, når du falder ned der. Ikke? Så når de hver gang bare vil starte fra den side der, lad være at tage så meget højde, så du skal løbe alt for langt ned. Bare læg dig, så han ikke kan få lov til at stå i starten og spille derfra. Ikke? Tvinger vi dem til at starte derovre, og så må playmakeren så komme på det anden gang i stedet for. Ikke? Nu her spiller vi, hvad det hedder, overgange højre med Hans. Hans problemer ind, og så kommer ud igen, og så er bolden over til Simon, der kommer på mandagene, så starter vi derfra. Okay? Nu er det ikke! Der giver bud på! Ændrer lidt på højden omkring Magnus Saustrup i det forsvars. Med sit arbejde. Vi hørte jo Nikolaj Jarov tale om det i studiet efter kamp den anden dag i Danmark. Ligger arbejder med fire forskellige kombinationer, kan man vel nærmest kalde det, på forsvarsmæssigt. Man kan gerne lægge hele tiden og lægge på udfordre modstanderen på mange store dygtige kompetencer. Og samtidig bliver der nu spilletid til Mads Hoxer. Og dermed er det kun Lasse Møller og Jakob Holm, der ikke har set banen for Danmark, og specielt for Jakob Holm, der er det jo helt nyt. Men kan vi allerede nu konkludere, at Jakob Holm er klædt lidt ned i hierarkiet omkring
bagspidspositionerne. Ja, det er tydeligt. Den der, den kan Lukas Jørgens, så er Mads Mensa med rigtig, rigtig mange gode assist. Bare kontrol, dynamisk i sin playmaker-rolle i dag, Mads Mensa. Ja, det er han. Han er kvillet ikke ud på nogen måde, men ned igennem hierarkiet. Han varmer sig op nu. Men det er klart, altså konkurrencen er jo enorm. Ja, den forsvarsvariant med Magnus Stavstrup, der åbner i 5-1 og falder ned. Ja. Og her der så altså samspillet med Mads Hoxer, der lige er kommet ind, og Lukas Jørgensen. Og mundt så ikke. Mikkel Sandin, han starter sådan et 17-minutters show nu her med lige at tage en straffekast, og så begynder at lukke lidt mere af. Okay, den giver vi dig. Tænk du mig, hvilket jo starten på en tidlig periode på Saudi-Arabien. Den der samler op. Men det er ikke så meget. Altså, det er jo vidunderligt at se Simon Pytlick. Altså, han skaber jo overtal med det samme. Og når de står i sådan en mini 3-2-1-formation, altså med nogle offensive bakser i en helt fremme, jamen, så er der så meget plads til ham, og så det gør han næsten, som det passer ham. Der er ikke her. Meget flot historie for Simon Pytlick, der var inde og snuse til det danske landshold i november 2021. Han var med til Golden League op i Norge og fik sin første rigtige landsholdsoplevelse derop. Der var han ikke spillet til at komme med til EM i januar 22. Men vi snakkede om det til oktobersamlingen. Det var en slags eksamen for Simon Pytlick. Først her i Royal Arena mod Spanien, derefter i Göteborg mod Sverige i den her Eurocup, som EHF arrangerer for de hold, der er kvalificeret til det kommende Europamesterskab i Tyskland. Og der bestod han jo bare, Simon Pytlick. Ja, han ikke bare bestod, han spillede sig jo langt ind i den VM-trup, Nikolaj Jakobsen var ved at notere på det tidspunkt. Ja. Og så har han bare lagt på siden. Ja, fuldstændig. Der har du igen, altså, alt i bold her. Ja, det var så en gensættelse igen, Lukas Jørgensen. Med alt i bold her på, altså, det man løber igennem her på ydersiden af Mads Mensa. Altså, dem to, Niklas Lekvin, jo fuldstændig problemlige i torsdag, så ikke i dag. Bevægede du dig lige ud i en pleonasme der? En gentagelse igen? Må rydde op i den slags husk. Ja. Ja. Nej, det er smukt. Mads Mensa til 33-22. Han laver ikke så mange mål, men de er gode, det man smider ind. Trækker lige bolden. Det hersker hele momentet her. Stor landskamp. Mads Mensa. Mads Hoxer er ikke helt opmærksom på, hvad der foregår omkring ham. Han får tjent en bedre skæbne afslutning her, Simon Pytlick.
jeg kan stadigvæk ikke få fat i afslutningerne på et i banen, Niklas Landin. Kommer Jakob Holm ind. Sammen med Simon Bygvik. Og Mads Oksøj i den danske baggade. Aalborg. Det er okay. Suppleret af en spilfordeler fra FC Berlin. Herbstmeister hedder det vel i virkeligheden? Ja. Og han har start. Alle tre her bagspillere. Og Herbstmeister går jo på FC Berlin, han fører Bundesligaen ved VM-pausen. Hans bror sidder her, Philip Holm. En del af landstræner parten, kan man vel kalde det, omkring det saudiarabiske landshold. Fem danskere repræsenteret. Per Vandbæk, målmandstræner, sad ved siden af. Og som vi hørte Philip Holm fortælle efter landskampen i Odense forleden, så er hans bror Jakob Holm, der har skaffet ham af omvej. Jobbet som fysioterapeut for Jan Pytliks saudiske besætning gennem den danske fysioterapeut Anja David Greve. Og sådan er det jo i håndboldverden. Kontakter og folk, der kender nogen, der kender nogen. Og så kan man få et par store oplevelser. Han er kun ansat. Philip Holm tæller med slutrunden i Sverige. Ja, Polen er det jo så, der er Saudi-Arabiens vedkommende. Ja, de skal. Eller indledende. Sydpå. Der var en, og der var to, og der var tre, der havde mulighed for at gøre det her færdigt. Træk det lige ud inden Simon Kvickly, som blev manden, der lige fik den over stregen. Han gik og tegnede og noterede på sin tavle for et øjeblik siden, Morten Saarbach, som var en bedt om året. Anden tavle var det opgøret fra Saudi-Arabien. Vi kan måske godt huske, at fodbolddansholdet, de havde en sang, som en kæft publikum kunne lave. Først, hvad det hedder? Simon starter lige i midten nu. Så, men hvis de læser sig tidligt, Simon, så spiller vi fem returer til Jakob. Bliver de nede, så spiller du fem almindeligt. Hoxer ud på det brede punkt. Lukas har sat screening herover, og så spil med Lukas i midten, ikke? Eller så kom på der Mads ud. Så hernede 7-6, lige nu står vi alle sammen og spekulerer alt for meget. Og der er ikke nogen, der har nogen stregspillere. Det er nu stående, og så lad dem nu bare spille fire afleveringer herover, hvis de kan det, i stedet for at vi skal spekulere hele tiden. Start nu med at være i år i 6-6, og så lader højrefløjen stå, og så ruller vi med over, når det pres kommer. Okay? Kom. 10 minutter tilbage af den sidste danske testkamp inden. Det går løs for VM. Danmark foran med 10 mod Saudi-Arabien, og det er Belgien, der er Danmarks første modstander på fredag. Og Belgien løber også rundt og spiller testkampe i de her dage. Spillet i går mod den ene værtsnation, Polen, tabte med 11 til et polsk landshold, der har været lidt fra verdenstoppen de seneste år. Og derudover så har Belgien spillet testkampe mod Iran og Marokko, vundet med henholdsvis 4 og 2 mål. Ikke fordi Belgien har skræmt livet af de danske landshold med de testresultater, man har præsteret de seneste dage. Til gengæld var de gode i oktober, spillede 2 EM-kvalifikationskampe. Åh, det er godt, at starterne her, der var overtrådt. Men de to testkampe, Belgien spillede i oktober, det var, ja, måske det var ikke testkampe, det var kvalifikationskampe. Det var mod Kroatien og naboerne fra Holland. Der tabte man altså kun med 3 til Kroatien og med 1 til Holland, der var den store åbenbaring ved EM sidste år. Og så med, at Holland var lidt skadesramt blandt andet uden Luc Steins, den store playmaker, profil fra Paris i det opgør. Så der er top og der er bund for Belgien.
som Danmark skal møde om en lille uges tid. Men det bør ikke blive en stor opgave. Nej. Og det bliver det heller ikke et koncentreret dansk landshold. Med mulighed for en rigtig, rigtig god start på slutrunden. Og selvfølgelig tårnhøj favorit. Men han reagerer Mads Hoxha, altså alt for langsomt her. Står og venter, står altså nærmest som om, at han tænker, jamen det gør han ikke. Jo, det har han gjort i en længere periode. Og Niklas Landin tager den også, men jeg tror faktisk, han bliver ramt i ansigtet. Ja. Og så skal de lige snakke sammen, de to ungarer, for så kan nu ombestemmer de sig op. Det er rødt kort, så det er fuldstændig korrekt. Naturaiki skal have rødt kort. De viste ham faktisk først en 2 minutters udvisning, som er de nye regler efter skud til ansigtet. Bare ikke på straffekast, der holder man fast et direkte rødt kort. Og det er fuldstændig irrelevant, hvor og hvor hårdt Niklas Landin bliver ramt. Træffer den ansigtet, og selvom han bevæger sig, rødt kort. Ja. Og derfor siger Turaiki også lige undskyld til Niklas Landin. Og det giver Danmark mulighed for at øve sig et par minutter yderligere på det, der hedder 7-5. Og giver god arbejdsbetingelser for Hans Lindberg. Timos føring blev til 11. Og altså en anden halvleg, hvor der virkelig har været masser af spilminutter til de unge og nye. Ham her for eksempel, Lukas Jørgensen, får hele anden halvleg. Sammen med Simon Pytlik. Lad os op, så kom vi senere ind. Det er hans første 2 landskampe, Lukas Jørgensen. De her mod Saudi-Arabien. Han har efterladt et godt indtryk. Ja, der har han på 5. På 5. gang, den var 25, Lukas! Assist, Edvard Snubevi! Men ingen tvivl om, at eftermælet på det her er jo, at Lasse Møller kommer så ikke i aktivitet i dag. Nej, som den eneste dansker bliver Lasse Møller ikke brugt i opgøret her. Han var jo også udtaget til kampene i oktober, træningssamlingen, uden at spille kampene. Og det er jo ikke sådan, at Nikolaj Jakobsen har fortalt nogen i den danske trup, at de er henholdsvis 17. eller 18. mand kommer til at sidde over. Ja, nærmest hver eneste gang, men der er vel sendt et tydeligt signal også til Lasse Møller. I dag. Ja, det er klart. Altså, hans umiddelbare rolle, så skal der jo komme skader eller anden dårligdom, og det håber vi jo selvfølgelig ikke på. Men så bliver hans VM-indsats, den bliver meget begrænset, hvis overhovedet. Simon Pytlik spiller stort, men lige med lidt tjuskeri et par gange her. Pytlik der sammen med Jakob Holm, vel så er den primære årsag til, at Lasse Møller er rykket lidt længere væk fra spilletid. Ved VM, så længe de to leverer, så vil Lasse Møllers vej til spilletid være længere. Ja. Men han kan noget ekstraordinært. Han kan noget, ingen af de andre rigtig kan. Lasse Møller, han har jo et vidunderligt skud. Han har en noget længere distance. Ja, og han har en... Altså, det er en arm, som man så ofte taler om. Altså, han har en virkelig en lang arm. Og er en meget, meget begavet håndboldspiller generelt. Jeg synes, du havde lovet 17 store minutter fra Niklas Landin. Ja, det var en dårlig spådom. Eller i hvert fald... Det blev ikke til virkelighed.
Altså, jeg kan lige mærke det, men tilfredsheden med kampen i dag, tror jeg, vil være væsentligt større end denne torsdag, fordi der, Danmark er virkelig blevet udfordret. Og når jeg siger udfordret, så er det stadigvæk med en 11-målsejr, så det er ikke fordi, jeg håber ikke, at det lyder som om, at det er skidt, men det har det bestemt ikke været. Men det er klart, at det er lykkedes saudierne virkelig at tage tempoet ud af kampen, og det har generet det danske landshold. Det er der ingen tvivl om. Det har givet noget forsvarsspil med langt mindre tempo og aktivitet, og også forudseenhed, synes jeg, har været en mangelvare i dag, og dermed også de relativt mange mål. Og så et målmandsspil, der bestemt har været klart under det niveau i Tortal, men også et niveau, som Niklas Landin generelt holder meget, meget højt. Ja, Janabi rejser sig op til en udvisning, der har faldt i skuderen på Mads Oxo. Samstrup udnytter overtallet. Der er et par gode assist fra Mads Oxer. Og vi står faktisk og balancerer lige nu omkring Saudi-Arabiens bedste præstation resultatmæssigt nogensinde mod Danmark. De tabte med 12 til VM i Danmark i 2019 med boksen i Herning. Det vil blive deres pæneste omtræden. Nogensinde mod de dobbelte forsvarende verdensmester. Det er da også lidt at tage med sig. For saverne. Det er stændigt. Især som du var inde på tidligere, Jonas. Det er en meget, meget svære VM-løjtrækning, de har fået. Og derfor også i billedet af deres præstation i torsdags, at jeg sidder og er en lille smule. Nu vil du ikke bruge ordet imponeret. Det vil jeg godt over saverne. Jamen, det er i hvert fald med en helt anden, et helt andet indtryk, en helt anden autoritet. Og så har de selvfølgelig også fået... Altså, det er måske lidt flakkeryg fra i torsdags. Det er der fejret væk nu her, fordi præstationen har været så rigtig, rigtig fin. Og i den her lavet tæt på 30 mål mod Danmark. Kommer også i fart. Og Danmark sendt afsted til VM i en fremragende kulisse. 11.000 mennesker på plads i Royal Arena. En spritklat fra Malmø Arena, hvor det hele går løs for Danmark i indledende og mellemrunde fra næste uge. Han hedder Mads! Der er nærmest kun en bro imellem de to arenaer. Dermed dansk hjemmebane i begge tilfælde. Og der har været optur og nedtur i den arena i Malmø de seneste 11 år. VM-finale. Der blev tabt efter forlænget spilletid mod Frankrig i 2011. Og så det pinlige exit ved Europamesterskaberne i 2020 efter det indledende gruppespil. De kan vi godt garantere, at kommer til at gentage sig. Har du købt billet til mellemrunden i Malmø, så kommer du den her gang til at se Danmark spille. Ja. Og så tilbage til 2020. Det blev... Ja, det er aldrig godt at ryge, så det er ikke noget med det at gøre, men det blev en lære for holdet, hvordan man agerer. Det er en massiv fra Mads Oxer, Niklas Sørensen. Altså, hvordan man agerer, de fandt ud af, hvad her, det er ikke sådan her, vi skal gøre. Vi var på fred, vi var bare langt væk fra hinanden, tog noget læring med hjem og fandt ud af, okay, vi skal i langt, langt højere grad prioritere hinanden, når vi er ved en slutrunde. Og derefter VM guld og OL sølv. Ja. Vi har tilskuerne i arenaen her opfordret til at synge Danmark vinder VM, ligesom de plejer, som afskedssalut til det her danske landshold.
Og det bliver akkurat ikke Saudi-Arabiens bedste resultat mod Danmark nogensinde. Dertil strammede Danmark lige lidt for meget på det hele til sidst. 10 sekunder tilbage. Holm hokser. Retur til Holm. Og en sidste danske scoring, der betyder, at Danmark tager til VM med en sejr på 14 mål. I det sidste testkamp mod Saudi-Arabien vinder 41-27.